Vikingetiden er den periode i Danmarks historie, der appellerer stærkest til fantasien. Og det er også den eneste periode i vores historie, der har vakt en vis international opmærksomhed. Hvad skulle vores turistforeninger dog gøre uden disse skæggede bamser, der fremtræder som et ægte og farverigt udtryk for dansk vildskab? Vikingetiden er imidlertid også en periode, som vi kunne kalde et tusmørkeland. Kun svagt oplyst af enkelte kortfattede runeindskrifter, af dunkle, halvt uforståelige skjaldekvad, af savn og overleveringer, som man ikke rigtig tør stole på, og dertil af, hvad arkeologerne kan fremdrage, og de kan fortælle os en lille smule mere for hvert år, der går. Vikingetiden er den eneste periode i Nordens historie, der for alvor har bidraget til verdenshistorien, i kraft af lange togter af under tiden vidtstrakte erobringer. Men i Danmark er de vigtigste spor af vikingerne dog nok dette, at det var dem, der skabte riget. De accepterede mere eller mindre modstræbende en ny religion, en ny livsform, der ligesom blev et adgangstegn til den vestlige, den romerske kristne kulturkreds. Det var vikingerne, der skabte nationen. Det vigtigste spor, vi har efter dem, det er ikke kongebegravelser og borgtomter og ruiner. Det er selve Danmark.